Elitlue spin dryer. Elitlue spin dryer. Eller vassesløjter. Er det en, der pumper ud, eller hvad? Hvad? Jeg tror, det er min, der pumper ud, det kan jeg godt høre. Og nu der er sådan en god telefon, jeg har fået, mand. Den er godt, og jeg synes, min telefon er bedst til optag. Jeg kan faktisk bedst lide Samsung, det tror jeg. Ja, ellers det er sådan en godt mærke. Ja. Men det er, jeg skal prøve at optage, når jeg skal slynge robottøj ind til hver, skal jeg prøve at optage det. Jeg slynger robottøj i centrifugen. Slap af, Thor. Hold, de går nok lave centrifugeringer. Sådan lave centrifugeringer har jeg aldrig set før. Sådan lave centrifugeringsskinner har jeg aldrig set før. Så får man godt nok brug for en centrifuge. Jeg tror også, de er kun med 1400 af dem der, tror jeg. Jeg tror også, de er kun med 1400, det tror jeg. Men det kan ikke op, at de har noget mere omkring, men ved det aldrig. Hold da, den kører så godt, den centrifuge. Meget, meget lydsvag. Ja, jeg tror ikke, de centrifugerer så godt, de der gule maskiner, det tror jeg ikke. Jeg tror også, det er derfor, de har centrifuger, det tror jeg. Hva? Og jeg er meget spørger, hvor meget vand den får presset ud af tøjet, det er meget spørger på. Hvad siger du? Og jeg er meget spørger, hvor meget vand den kan få presset ud af tøjet. Nogen kan presse rigtig meget, tror jeg. Meget mere end min derhjemme måske. Ej, det er Isis, der er på toilettet om bagved maskinen.